Tak, Jesus, at du er himlen for os. Tak, Jesus, du er vores center. Ja, tak, Jesus. At du skal være vores center her for hvad vi går ud i her. Du skal være centret for vores kirke. Du skal være centret i vores liv. Jeg takker dig og priser dig. Tilbeder dig og ophøjer dig, Jesus. Tak, Jesus, for det fuldbragte værk. Tak, at det er fuldbragt. Tak, Herre, du ikke slipper os, og du ikke forlader os, men du er med os hver eneste dag, hver eneste minut. Tak, Jesus, at du gav dig selv fuldkommen for, at vi skulle have liv. Tak, Jesus, at du er kommet her for at give os liv. Tak, Jesus, du er majestæten. Tak, Herre Jesus Kristus, du er offerlammet, Herre. Tak, Jesus, du er også vores styrke. Halleluja, vi løfter dit navn op, Herre. Tak, far i himlen, også at du nu vil lægge med din helligånds kraft, at du vil lægge ordene i munden på mig, så jeg kan trække det frem, som du har på sinde, som er på dit hjerte, Herre. Og du vil bruge mig til at kanal, far i himlen. Tak, far i himlen, at dit ord siger os, at du lægger ord i munden på. Jeg tror nok, det er kvinder, der har det glade budskab. Og tak, Herre, for dine kvinder også, Herre, at der er ikke forskel på Helligånden i mænd og i kvinder, Herre. Det er den samme kraftånd, som er i både mænd og kvinder, når de har taget imod Helligånden. Takker dig, og du må blive æret igennem vores liv. Halleluja, priset være Herrens navn. Halleluja. Hvor er det skønt at se jer. Her, Helligånden er på det her sted. Er her. Og du er kendt af ham. Og du er elsket. Uanset hvad du står i, så er han der. Det var godt nok noget af lidt pres, du lagde på mig der, sød pige. Og det kender I jo sikkert jer, som har prøvet at skulle prædike, at så lige pludselig, så kommer der et bombardement af tanker. Så kunne jeg sige det, så kunne jeg sige det, så kunne jeg gøre det. Nej, den prædiken, det er bare en, jeg selv har fundet på. Ikke? Har I prøvet det? Er der nogen, der kan sige ja? Ja, ja. I er med, ja. Så er det sikkert også rigtigt nok, det jeg har. Yes. Nej, så godt at være. Jeg bringer hilsner hjemmefra. Det går rigtig godt. I ved, hvad vi går igennem og så videre. Og det er ikke sådan lige helt offentligt, men det går. Det går godt. Det går fremad. Ja, vi er snart igennem. Amen. Halleluja. Yes. Så, så tak, ja, alle sammen for forbøn. Det kan virkelig mærkes at blive båret igennem bøn. Og jeg blev mindet om, hvor vi havde nogle gæster, som kom for at hjælpe os også. Og sagde, det skriftsted, hvor nogle venner bærer en lam ned igennem taget, fordi at han selv var lammet og ikke kunne gå. Men jeg tror også nogle gange, når du står i et eller andet her, bliver man fuldstændig lammet. Så heldigvis skulle jeres bønner ikke have os ned igennem et tag. Men det giver alligevel et løft, fordi så det er vi meget taknemmelige for. Og det jeg sådan har, jeg går sådan og tænker på, det er det der med udholdenhed. Og også med at presse på. Også når man synes, der bliver ikke lukket op. Der bliver ikke lukket op, ikke? Man buller, man banker, man sparker. Hey! Og så pludselig kommer også det her. Hvorfor Gud? Hvorfor sker det her? Hvad har vi gjort? Vi har der ellers, og så går der lidt job i den, ikke? Fordi vi har sådan og sådan og sådan, og vi er da ikke onde mennesker og så videre. Det er utroligt, hvad man kan sidde sådan og komme frem med, ikke? Og jamen så kommer det der, hvorfor Gud? Men så kunne man jo også sige, hvorfor ikke? Altså,
Et eller andet må der jo komme, ikke? Men altså, så kender jeg den sidste side i Jobs bog. Yes. Halleluja! Den ender godt, yes. Ikke? Double for your trouble, eller hvor meget det nu er, ikke? Yeah. Og det er vi bare så klar til. Yeah. Altså, amen. Bare komme med det, ikke? Amen. Så, men også, så blev jeg mindet om enken. Jeg er ikke enke, men så kvinden, kan jeg så blive. Fra Lukas 18. Mm. Og da jeg lige slog det op på min, hverdagsdansk, så står der en lille overskrift, der står bare, tab ikke modet. Altså, så tænkte jeg, det var jo nok. Jeg kender jo historien, at hun pressede på. Mm-hmm. Hun blev som en, det udtryk skal jeg nok ikke lige bruge, men så i hvert fald som en sten i skoen for dommeren. Fordi hun blev ved med at presse på. Og hver gang, at han bare viste sig, så kom hun så, hey, kom med min ret, skaff mig min ret. Og vores ret og retfærdighed er Jesus. Amen. Og når vi beder om helbredelse, så er det vores ret. Ikke? Og så må vi buller på. Altså som, og nogle gange så skal man virkelig have rambukken frem og blive ved. Ikke? På, fordi den dør. Vi skal have vores forsyninger. Amen. Vi skal have det, Jesus yes. har lovet os. Amen. Og der må jeg bare sige, at det har intet med følelser at gøre. Intet. Fordi vores følelser i nogle situationer, de er helt ude i hampen. De kører med os. Det er så det er vigtigt at holde, have et holdepunkt. Og så sige, det er det. Det er det, vi går efter. Amen. Og det har i de her snart 8 uger, det har virkelig været op ad bakke. Så meget op ad bakke, som man tænker, det er helt unaturligt. Det er virkelig helt unaturligt. Og når vi har talt med nogen om det, som ellers er professionelle og siger, hvad er det? Så jeg bare nået til, det der, det er ikke almindeligt, det der er sket. Flere af jer kender til det. Men vi har bare holdt på alligevel og presset på. Og jeg vil bare sige, og så er der så også nogen, der siger, jamen, ej, hvor er han heldig. Ikke? Fordi så kan man jo ikke sige til folk, der ikke kender Jesus, at det har ikke noget med held at gøre. Men det er jo fantastisk. Ikke? Og når man så har bullet på der, altså, så må man bare holde fokus. Og jeg har oplevet, at i det her har jeg jo fået en fantastisk styrke. Ikke? Og så er der altså ikke nogen, der skal komme og sige, vent du nu bare til det hele er gået i orden, så skal du se, så kommer. Nej. Ingen bagslag. Nej, altså det amen. Nægter jeg at tage imod. Ikke? Så det er sådan vigtigt også, hvad er det, vi siger? Ja, og hvad er det, du lytter til? Uh-huh. Men det der med at plage, blev jeg mindet om min storsøster, når vi skulle opnå et eller andet uh-huh. hos mine forældre, jamen så var det, så plagede vi. Ja. Kan vi få til en biografbillet? Uh-huh. Og vi blev ved. Og men så fandt vi ud af at gå til far, fordi der er noget med fædre og døtre. Og så gik vi jo til min far, og så sagde vi så, hvis vi må for mor, må vi så for dig. Ja, ikke også? Ja, ja, sagde han så. Og hvad gjorde vi så? Mor og far har sagt, at vi godt må gå i biografen. Altså, og sådan, ikke? Og de fleste gange gik det. Og ind imellem, når vi så hørte de der kirkeklokker ringe 7, så vidste vi godt, nu er løbet kørt. Så den gik ikke altid, men vi blev også lige ved til det første slag. Ja, så vi skulle helst gerne være afsted 5 minutter før. Så det der med, det gik jo igennem. Ikke? Men nogle gange, når vi sådan står i nogle ting, så kan vi undre os over, hvorfor går det ikke igennem? Hvad er det? Det er ligesom, man kan nå til et vist punkt, så er der ligesom en usynlig mur. Det er bare usynligt. Altså, hvorfor bliver jeg overset i den her situation? Ikke? Og det kan være på job, eller det kan være hvad som helst. Altså, jeg er lige her. Den første kirke, jeg kom i, efter jeg var blevet frelst, der var det så vigtigt for mig at komme hjem og se, hvordan de kristne levede. Og med hinanden der og sådan, ikke?
Og jeg bare sagde, Gud, nu må, du må lade mig komme nogen hjem her i dag efter gudstjenesten. Og så siger præsten så, da han er færdig, prøv lige at se omkring, om ikke I skal tage nogen med hjem og spise i dag. Og jeg tænkte, wow, jeg er lige her. Tag mig, tag mig. Men så sker der jo det, som der jo sker mange gange. Og dem, som kender hinanden, og som er i sådan, kom du med hjem, og sådan ikke, jeg tænkte, nå, okay. Så blev jeg overset. Og jeg kan jo ikke forstå, hvorfor jo vel. Men så gik jeg udenfor. Og så stod der så en med sin lille søn. Og jeg kendte jo godt familien. Og så siger han, har du ikke lyst til at komme med hjem og spise middag? Jo, fordi jeg skulle hjem og se. Det er vigtigt at se, hvordan lever de kristne. Er der nogen forskel? Altså, jeg regnede jo ikke med, at de bare sad og spillede på harpe, eller halleluja, eller sådan et eller andet. Men jeg tænkte, de må leve anderledes, end det, vi ellers har, ikke? Hvor der sådan, er gang i den. Og det blev en fantastisk eftermiddag. Og de fik mig også med til et friluftsmøde på Rådhuspladsen. Og det var spændende. Og jeg var meget ny i troen også, ikke? Og så kaffe bagefter og sidde og tale med mennesker. Men jeg oplevede bare, at der var en fred. Der og sådan, og velopdragne børn. sådan, ikke? Men der er bare det der med, at først at opleve at blive overset. Det er ikke rart, når man så bare... Eivind, han var på et eller andet kursus eller forretningsrejse eller sådan, ikke? De kan da ikke bare gå hjem sådan en søndag eftermiddag. Det var før, jeg så tænkte, jeg kunne jo også bare have inviteret nogen, ikke? Men det har jeg så gjort senere. Men det der med, når vi oplever, at der er noget usynligt, og det vil sige, at der er noget åndeligt, der kommer ind og hindrer. Og det er sådan lidt, jeg så har tænkt på, jamen, hvad er det for noget? Og så tænkte jeg også, Gud bruger mennesker, og det gør vores fjende Satan også. Ja, og det er nogle gange, man kommer ind under deres indflydelse, og det er jo godt, når det er fra Guds ånd. Men altså, der er mennesker, som har, der fylder, og som ændrer atmosfæren. Jeg snakkede lidt om også det der med at have indflydelse og ændre atmosfæren. Amen. Vi bør, når vi kommer ind nogle steder, bør vi ændre atmosfæren. Men og så tænkte jeg sådan lidt på, jamen, det kan jeg jo huske. Lige fra skolen, når du kommer under autoriteter, det kan være fra en lærer eller arbejdsgiver, en leder osv., hvor man bare tænker, det er uretfærdigt det her. Hvorfor gør de det? Ikke? Men det er jo så, hvad de er under indflydelse af. Og jeg kan huske, at jeg gik i skole, at jeg havde en, nu kalder jeg hende bare fru T. Og hun havde cirka 5 favoritter i klassen. Og dem var jeg ikke en af. Okay. Jeg har ikke været nogen fræk og uopdragen pige i skole, men hun havde bare lige dem der. Og hun behandlede så de andre uretfærdigt, og det kunne være lige for en eftersidning, hvis der var et par stykker, som ikke havde kunnet deres sager. Det gjorde så, at da jeg skulle tage de højere læreruddannelser på skolen, og skulle have hende som lærer, så tænkte jeg bare, nej. Hende vil jeg bare ikke kæmpe med mere. Hun vil mig ikke noget godt. Og så kom jeg så ud i mit første job. Men der var en fru A. Og hun kontrollerede fuldstændig de der 4 systuer. Og de der kvinder, de sad jo som gale. Og jeg tænkte, hvad er det her for noget? De var bange for hende. Altså, hvis hun sådan lige åbnede døren og kom ind, ikke, så gjorde det lige sådan en zigzag, hvor der ikke skulle være det. Og det er sådan nogle ting, jeg har tænkt på. Hvorfor bliver man bange for nogle mennesker? Altså, det er jo bare et menneske. Men hvad er det, hun har,
Og nu var det her i 60'erne, der var masser af job, så jeg tænkte, der er der ikke noget at være bange for, at du skal miste dit job, for så kan du bare gå over på den anden side af gaden eller sådan, ikke? Jeg var ikke bange for hende, og det var pudsigt, så jeg endte med at blive hendes højre hånd, og fik hende sandelig også til at smile. Så jeg har åbenbart lige fra sådan 15 år eller sådan noget, sådan haft et eller andet med, når en autoritet forsøger at tryne ind og holde en nede. Og det er jo så totalt modsat af Jesus. Han går jo ned og løfter op. Ikke? Og det er jo det, vi skal. Men så tænker jeg, så har hun været under indflydelse af et eller andet. Vi kan jo altid sådan ligesom analysere og sige, jamen så har det menneske været udsat for noget, som gør det, at de skal øve magt. Men jeg tror også, at noget af det har været sådan en forberedelse op igennem livet til, hvad jeg så ellers har mødt. For så havde jeg lært en lektie der, og tænkte også, jamen der er jo ikke nogen mennesker, der skal bruge deres autoritet for at have en magt over en. Det synes jeg ikke er fair. Og ud fra det, så tænker jeg også med noget af de ord, som vi taler. Vi kan også selv tale os til at ikke at gå ranke igennem livet. Og min elskede mor, hun talte halsbetændelse ned over mig. Så hendes ord havde indflydelse og påvirket mit. Og det vil sige, som sådan et vejr, vi har i dag med lidt støvregn. Mona, du har halsbetændelse, sagde hun så. Nå, hold da. Jeg har halsbetændelse, det havde jeg så. Så så tog jeg bare imod det. Og selvfølgelig fik jeg både feber og ondt i halsen. Men det var så også lige med lidt forkælelse og sådan. Men det er jo ikke rigtigt. Nej. Vel? Altså, hvad vores ord kan enten lukke ned. Og vi skal jo alle sammen bruge noget, som løfter mennesker op, og som opmuntrer. Ja. Hey. Og det er egentlig pudsigt, hvad jeg har været udsat for. Jeg havde en kollega, som han kunne ikke lide mig. Og det kan jeg jo ikke forstå. det kunne jeg virkelig ikke. Altså, men der er bare nogle mennesker, der ikke kan lide en. Men det sagde jo noget om ham selv. Og han forsøgte sådan på forskellige måder at gøre livet lidt surt for mig, der hvor jeg var i lære på tegnestuen. Indtil en dag, hvor jeg havde arbejdet over, og så mødte jeg ham. Så havde han lavet sort arbejde. Fordi det der, det vidste jeg godt. Man gør ikke det, han gør, med mindre at man har dårlig samvittighed. Så blev han meget flink ved mig derefter, fordi jeg havde fået taget ham på fair skæring. Men det er jo mærkeligt, at folk kan blive sådan. Hvad er det? Eller tale nedsættende. Jeg tror, det er vigtigere end nogensinde, at vi kommer med opmuntrende ord. Og ikke, fordi vi får jo også selv en konsekvens af det. Men det der med at komme ind, mennesker, der kontrollerer og manipulerer, det er altså ikke godt. Og jeg tror, måske er der andre end mig, der lige har været udsat for det, fordi det er negativt, det er destruktivt. Og det har sådan et godt ord på engelsk, der hedder belittle. De nedgør en. Og så deres adfærd, som altså, min elskede storesøster, hun vil også holde mig fast i hendes opfattelse af, hvordan jeg skal være. Og vi kan ikke få hinanden til at passe ind i den ramme, i en eller anden ramme, som er ens forventning til, jamen du skal være sådan og sådan. Altså, når de hører også, at jeg er kristne, jamen så kan man ikke det, så kan man ikke det. Og man kan i hvert fald ikke køre i nye biler, for eksempel. Altså, kender vi jo godt. Fordi fiskerne, de har gjort et dybt indtryk den for 100 år siden, at der var den tv-serie. Og det er der folk, der holder os fast i et eller andet billede af deres opfattelse. Jamen, det er sådan. Indtil de finder ud af at holde
deroppe. Ikke? Og det er så det, jeg mener, at vi skal komme ind og have en indflydelse, som kan ændre atmosfæren. Senere, hvor jeg kom på job i Tostrup, efter jeg var flyttet til København, og der havde de jo sådan en ølautomat nede på fabrikken, og sådan, og det var sådan, ja, men så går de lige over og trækker en øl, og så videre, og så videre, ikke? Og jeg havde jo ikke noget på tegnestuen, men jeg fordømte dem aldrig, eller noget. Men han sagde, der er et eller andet ved dig. Ja, det er der da. Sådan. Og så fik de jo så at vide, hvad det var. Og den der kære mand, som var tysker, og som bandede og var kolerisk og sådan noget, han kunne stå og sige til mig, jeg ved ikke, og sige undskyld hver gang, der var kommet sådan et bandeord ud. Undskyld, undskyld. Og pludselig så kiggede han på mig en dag, så sagde, jeg ved ikke, hvordan jeg skal tale til dig. Så sagde jeg, bare dansk og almindeligt, altså. Men et eller andet fra min ånd rørte ved den familie. Ølautomaten, jeg havde intet sagt, gjort eller fordømt dem på nogen måde, blev udskiftet med fuldstændig til lyse øl. Mm-hmm. Og han var også meget interesseret i at høre, hvad det så var for en tro, jeg havde. Samtidig gik de til hans datter til konfirmationsforberedelse i Karlslunde Kirken dengang, at det var Helge Pagehus, der var der. Så de fik jo noget ord ind også, ikke? Og kom også nogle gange, om jeg kunne bede for dem. Ikke, fordi de stod i sådan. Og jeg mener, jeg har intet gjort. Så her kan jeg ikke være, de er jo kristelige, og de drikker og så videre. Det er jeg for god til. Nu tænker jeg, men Jesus, han gik jo blandt de syndere. Vi er ikke for gode til ikke at kan være ude blandt andre mennesker. Fordi det er nemlig det, vi skal jo. Og det er jo det, som der har været talt meget om. Men hvad er det, de møder hos os? Det synes jeg er meget interessant, ikke? Hvad er det, de møder? Dem, eller kan man hvad? Det ved jeg så, der bliver lavet noget undervisning om. Men jeg tror, hvis du kan have det liv med Herren, og få den kærlighed til mennesker, og det er jo det, det handler om, det er jo, at du kan se dem, som Jesus ser dem. Og det er jo også, og så er man nødt til at tænke på, jamen hold da op, ham og hende der, gælder frelsen jo også. De ved det bare ikke endnu. Ikke? Og det gør det jo det ligesom mere spændende. Wow, hold da op, Jesus, hvordan vil du nå dem? Ikke? Så vi på den måde kommer ud, fordi det er evangeliets kraft, som er med til at frelse. Ikke med, du går til H, prik, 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 som nogen, og som tager deres lille religiøse på, ikke? Fordi det er jo en åndelig kamp om de mennesker. Og vi som kristne, vi skal have indflydelse. Vi skal have indflydelse på det åndelige, og det er jo der, vi tager det først. Vi skal ikke gå op imod kød og blod mod mennesker, men det er en åndelig kamp. Og det er også derfor, jeg tror, at for nogen vil de opleve også, at netop hvorfor er der den mur? Hvorfor min frimodighed? Hvorfor bliver der lukket? Altså, hvad er det? Her til de her genoptræninger, sådan noget, som vi går til, var sådan en positiv oplevelse. Og så sagde den ene af fysioterapeuten, som så sagde hun, du er ikke som de andre, siger hun så. Men jeg kan også mærke, at du er vant til at få tingene igennem. Jeg sagde, ja, det kan du tro. Det kan du tro. Ikke? Fordi, som hende der, du bliver ved, fordi der bliver hele tiden lagt nogle hindringer, men vi står bare fast, når Gud har sagt, og når han har lovet noget, så skal vi også have det ned. Og når Gud har sagt, hvad der skal ske med den menighed, så det vi holder fast i,
Jeg var i en menighed, som skulle starte en skole, og de havde 10-12 børn. Og så sagde ham der, det var en ACE-skole, ham nede fra Sydafrika, og han sagde, hver gang I overhovedet nærmer jer, siger, så lægger I bare hænderne på den dør, og så sagde, skal I bare sige 40 børn til Samuelskolen. Og det gjorde vi hver gang, 40 børn til Samuelskolen. 40 børn, der var et eller andet med, så udløste jeg også nogle bud. Men vi kan også gøre det med stolen. Den der, den skal bare blive fyldt. Vi skal have den her sal fyldt. Ikke for vores skyld, men for de mennesker, som er derude, og de er mere åndeligt søgende end nogensinde. Mere, tror jeg. Fordi de kører alle mulige mærkelige programmer på tv, og folk, de søger det, og det er lige fra håndlæsning til nummer et eller andet, eller sådan noget, ikke? Og, men har vi svaret? Det mener jeg, vi har. Fordi vi har selv. Jeg er ikke født og vokset op i et kristen hjem på den måde. For det var sådan en privat sag, hvis man havde lidt. Ikke? Min far, han sagde det jo godt nok, da han var syg og ikke havde langt igen. Og så sagde jeg til ham, far, sådan, er du troende? Ja, siger han, så det er man da nødt til. Nå, tænkte, hvor var du aldrig ligesom gjort det med mig? Ikke sådan, ikke? Og så fik jeg så bedt til frelse med ham. Men det, der er pudsigt, det er, at vi har jo mange her i vores land, som er blevet konfirmeret. Og de har jo fået et skriftsted. Og der har jeg virkelig oplevet, at nogen, som har været med til et klogemøde eller til et eller andet, det ord, de fik i deres konfirmation, det kan de huske. Om ikke andet, så kan vi begynde at bede det. Hey, der er jo et sædekorn i dem. Lad det nu begynde at vokse frem. Lad dem nu få en længsel efter, der er noget mere. Ikke? Vi har nogle venner nu, som jeg også siger, I kender jo nogle højere magter. Kan I ikke lige bede for os? Altså, det er da en begyndelse til at sige, jo, men skulle du så ikke selv? Fordi det kan du jo selv gøre, ikke? Men de vil gerne, og de kan godt mærke det. Og vi kan godt være med til at ændre atmosfæren i de rum, vi kommer ind i. Jeg tror, jeg brugte udtrykket sidste gang med Churchill og dronning Margrethe. Churchill, han var jo en kriger, og han ville bare ikke have de der tyskere, de skulle komme og tage England eller sådan noget. Så han bare sagde, at vi skal bare slå dem, ikke? Altså, som cirka, ikke? Så når han kom ind i et lokale, så ændrede han fuldstændig atmosfæren. Hvis vi skulle have vores dejlige dronning ind her, så ville der blive sendt, jeg ved ikke, hvor mange i forvejen, til at støvsugere rent eller sådan. Men hun er under en etikette. Det er jo egentlig ikke hende, som får det til at vende. Det er jo etiketten. Og det mener jeg så i egen kraft, hvad jeg vil sige, så bruger vi etiketten. Men når vi er i åndens kraft, er noget helt andet. Så er der ikke noget, der skal kunne køre om hjørnet med os. Når vi har Helligånden, og når vi hører Herrens røst, hører vi Herrens røst, når han taler. Og gør vi det, han siger? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg har været til noget pigefrokost her i dag, og da jeg så skulle køre derfra, så var det jo blevet mørkt, og det var regnvejr. Og jeg kendte jo ikke vejen derfra. Men så havde jeg jo GPS'en. Jeg kan godt love jer for, at jeg adlød hende. For jeg kunne hverken se, og på et tidspunkt, så tænkte jeg bare, jeg aner ikke, hvor jeg er henne. Men jeg følger det, du siger, ikke? Og sådan tror jeg også, når vi står der og med herrerne siger, jeg ved ikke lige, hvor jeg er henne i livet lige nu, men jeg vil følge dig. Jeg vil gøre det, du siger. Og jeg tror, det var Rick Joyner, der også brugte udtrykket, når man er i turbulens. Han var pilot, og når han fløj, og når du er i turbulens, og det er rusker, og det er tåge, det er ikke der, du skal skifte kurs. Nej, ikke?
Og der er vi sådan, uha, jeg finder lige en anden vej, eller lad mig lige komme ud af det. Kør igennem. Gå igennem det. Og det er jo lidt af det, som vi står for i øjeblikket. Det kunne jeg da ikke have drømt om, at det skulle ligesom ske med os. Altså, vi giver jo tiende, ikke? Altså, vi, og vi har givet, og vi gør, og vi er da ikke altså, sådan onde, og vi da kan godt lide mennesker, og synes jo, at I er dejlige. Og så hvorfor sker det? I don't know. Men det gør jeg måske en dag, når jeg er kommet igennem. Så kan det godt være, at jeg ligesom siger, men okay, det, så må vi jo sige som med, at Satan han tænkte ondt, men Gud tænkte godt. Og han vil velsigne, og den anden vil forbande. Og prøve at få os til at blive stille. Få os til at lade være med at gøre det, Herren har sagt. Det er sådan ligesom det, vi siger i øjeblikket. Der må være et eller andet, som Gud vil have igennem os, siden det her sker, siden der kommer den her stop. Fordi vi tror ikke på, at det er Gud, der sender det. Men vi tror, at han er med os igennem det. Og også til, når nu vi begynder at få nye mennesker ind her, så kommer de også med forskellige ting i rygsækken. Og når man så selv har gået nogle ting igennem, så kan man jo opmuntre med at sige, det der, det kommer du igennem. Det der, som har fat i dig i øjeblikket, det binder vi. Det binder vi i Jesu Kristi navn. For det skal ikke lykkes fjenden, fordi hvad er det? Han kommer kun for at stjæle, slagte og ødelægge. Og det kan man jo kende tegnene på. Er det her lige til en velsignelse, eller forsøger han at stoppe og ødelægge os? Eller hvad er det, som der er kommet ind? Hvad er det for nogle tanker, som der er sået, som man uvidst af en eller anden grund kan komme til at arbejde sammen med og sige, nå ja, ja, vi har nok taget fejl. Det skulle så heller ikke være. Og så begynder man pludselig at samarbejde med noget, der ikke kommer fra Herren. Og det stopper vi her nu, uanset hvad det angreb kan være på os, om det kan være sygdom, eller det kan være nogen, som er ved at ødelægge vores liv, vores ægteskab. Vi vil bare ikke finde os i det. Amen. Og vi vil slet ikke finde os i, når det sker for nogen af os søskende, vores brødre og søstre. Ja, så det er den indflydelse, vi skal have på den åndelige. Fordi det er der, det kommer ind og sætter nogle forkerte tanker i folk. Og lige pludselig, som sagt, hvis man så begynder at gå under det. Altså et hospitalsvæsen, det kræver virkelig sin mamma. Ikke? Fordi hvis først du kommer under det system, så styrer de dig bare. Ja, så jeg har været op imod, jeg ved ikke hvor mange overlæger, har bare sagt, hey, sådan fungerer det ikke. Altså, vi skal have det der igennem. Og det skal ikke være nu, det skal være nu. Det er mærkeligt at stå og have egentlig sådan en frimodighed. Men det tror jeg, Herren også ligesom giver sagt. Selvfølgelig pænt, men jeg tror ikke, man skal stå imod, holde stand, så skal han fly. Amen. Ikke? Som der står i Efeserbrevet, sagde, stå fjenden, djævlen imod, så skal han fly. Amen. Men nogle gange, så trækker man så ind og sådan agtigt, ikke? Så jeg synes, en kæmpe skal rejse os i os, som bare siger nej. Amen. Nu er det nok. Ja. Hertil og ikke længere. Amen. Nu er det ud. Ja. Derfor, jeg elsker den der film, det der War Room, hvor djævlen har angrebet ægteskabet og familien, og hun vidste jo ikke, hvad hun skulle. Så hun gik jo bare hen, og så åbnede hun døren. Så er det bare ud. Og du skal bare ikke komme tilbage, Satan. Ja. Og du rører bare ikke min familie. Det er sådan, det er.
Det er den, vi skal have. Ja. Amen. Have den i vores hånd. Ja. Nu er det nok. Ja. Slipper det. Og så må Herren gå ind med hans mægtige hær. Og det kan godt være, at det tager et stykke tid. Men det tror jeg skal være vores holdning. Vi vil heller ikke finde os i, at der er nogle hindringer for, at de ikke står i kø derude nu. Nu må det være nok. Ja. Ikke? Fordi det er 30 år snart, der har været talt Aha. til. Kan I se det? Ja. Amen. Hvorfor skulle det ikke? Hvorfor skulle vi ikke have den her sal fyldt? Præcis. Det skal vi da. Det skal vi da. Ikke? Og de findes jo. De er derude. Amen. Halleluja. Amen. Det bliver så godt. Det bliver yes. så godt. For de mennesker, som får nyt liv. Og som får håb. Familier bliver genoprettet. Syge bliver helbredt. Er det ikke det, Isaiah siger? De lamme ser, og de blinde går. Eller hvordan er det nu? Sådan. Vi har det jo. Vi har jo den autoritet. Men vi må nok sådan ligesom ikke vores egen styrke, ikke ved magt, menneskelig magt, men åndens kraft. Det er den og den tro, som kan flytte bjerge. Så vi kan allerede bare velsigne og takke Herren for dem, som kommer herind, som bliver frelst. Vi holder fest. Der bliver fest i himlen. Og så kan det være med til at forvandle vores land. Amen. Og jeg har set, i øjeblikket kører de på Kulturkanalen. Noget om besættelsestiden. 40-45. Og Danmark, der er altså et eller andet, vi skal gøre noget ved. Vi kapitulerede. Vi lod faktisk besættelsesmagten få lov til at komme og bestemme. Og det tror jeg, der ligger noget, som vi skal have smidt ud af Danmark. Nu er jeg jo et 4. maj-barn, selvom det er 5 år senere. Ikke? Men vi skal ikke kapitulere. Vi går imod. Come on. Altså, og bruger den styrke, som vi har. Og vi får indsigt, og vi får visdom for Herren. Hvad er det? Hvordan gør vi det? Og på hans ord, uanset hvad han siger, hvis vi lyder det, så kommer der også et gennembrud. Og så sker der ting og sager. Ja, nu er det nok. Ikke? Så jeg kan bare blive ved nu, fordi nu er det lige før, vi tager hinanden under armen, og så går vi ud, og så tager vi den i det. Men er det ikke det, vi vil? Vi vil jo ikke bare sidde her. Og være kirke, og det er jo skønt, at I er her, og dejligt at se jer. Og jeg vil bare velsigne jer til, at det må gå jer vel i mange, mange, mange år. Mm-hmm. Men Herren har noget for med jer. Mm. For ellers ville det ikke være så vigtigt for ham at forsøge at ødelægge. Præcis. Fjenden vil ikke forsøge at gøre livet så surt. Ja. Og få os til at blive stille. Jeg vil have den løn, som frimodigheden giver. Ja, så vi skal kunne være der og sige, jamen, jeg kan ikke noget, men det kan Jesus, og ham, som er i mig, er større end han, som er i verden. Kan I mærke det ligesom? Bliver sådan lige, lidt op. Jamen, jeg synes, det er træls. Netop det der med, når man så, der kommer sådan en lidt sløvhed ind. Det går jo meget godt, agtigt, ikke? Og så forsvinder det, så forsvinder, hvor blev de? Hvor blev han? Hvad skete der? Sådan noget. Vi holder stand. Så skal han fly. Så vi kan få det gennembrud. For vi holder fast i det, Gud både har talt til dig, til dig, til dig og til dig. Han har talt til jer på et eller andet tidspunkt. I er her med et formål. Og det tror jeg nogle gange, vi glemmer. Jamen, det kan de andre gøre. Ikke? Det kan de andre, der gør. Jamen, han har også kaldt dig. Præcis. Alle er kaldet til at have en indflydelse. Amen.
i det miljø, du er i. Amen. På din gade. Faktisk. På dit job. Mm-hmm. Og det er jo ikke noget med, så er vi ude, og så er vi en af de store regner bunke lige med det samme, for Herren har kaldet mig i. Mm-hmm. Først Jerusalem, er det ikke sådan? Jo. Det er dit eget. Mm-hmm. Og så... Jeg kender en, som gør sådan. Ved I, hvem det er? Så, yes. Er I parate? Yes. Er I med på den? Come on. Med vor Guds kraft vælter vi mure. Amen. Vandtros mure må styrte i grus. Den er fra 90'erne, men den holder. Den ikke? Vi skal af med vandtro, fordi det er Guds kraft, som vælter de hindringer ned. Eller de mure ned, som hindrer folk i at få et møde med Jesus. Amen! Amen! Puh, ja, tak, far i himlen. Tak, Jesus Kristus. Nu vil jeg bare bede for, at det kan blive omsat her. At det ikke bare igen er ord her, men at de ord, og at de må have en mægtig virkende kraft. Far i himlen, og vi skal indtage land, men vi skal ikke blive stående. Vi skal gå ud og tage det. I Jesu navn. Far i himlen, så må du lægge på hjerte af den enkelte, far i himlen. Hvem skal de begynde at bede for? Fordi vi ved, når vi begynder at bede for en eller familie eller personer, far i himlen, så sker der noget. Så er der noget, der sætter i gang. Som ved Helligåndens kraft skal det ske. Tak, Jesus Kristus, for at jeg nu vil bede for også, at vi må nå familier her, hvor familien ikke er med, og som ikke er frelst, far himlen. Så beder vi om, hvis ikke det er om mig selv, så send nogen. Lad dem få en længsel efter dig, Jesus Kristus. Så far i himlen, jeg beder for det nu, i Jesu Kristi navn. I Jesu navn. Rejs en kampgejst i os. Lad os få noget korpsånd, far i himlen, at vi kan stå sammen, og vi kan løfte, far i himlen. Og lad os bede for mennesker her, først af dem, som vi har i området også, far i himlen, uanset hvilken nationalitet de har, far, så beder vi om, far i himlen, fordi at du døde for dem, Jesus Kristus, og frelsen gælder dem, og nu vil vi bare se dem komme ind i dit rige. Vi beder dem ind i dit rige nu, i Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi Nazareans navn. Halleluja. Shundarala bakirisede. Aporoshedendarala makerela laparendaloro dendarabashi. Elokerela lala mamma materela ma. Eporoshedisede anlala lala mamma mamma ma. Tak, Jesus. Soltadera bade andorodoshedela ma. I purushi di dandere de della macchere la la mudi la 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 mamma ora da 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 la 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 mamma mamma. Tak Jesus, far i himlen. Tak Jesus Kristus. Shi da da la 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 mamma. Tak Jesus, også når vi ophøjer dig, så vil du drage mennesker til dig her. Og nu ophøjer vi dig her med både ånd og sjæl her, med vores stemme, far i himlen, med vores lovprisning her. Far i himmel, lad os få den nød, herre. Giv os den nød for mennesker, herre, så de ikke går fortabte, herre. At vi kommer en villighed. Hvem skal jeg sende? Jamen, send mig. Far i himlen, jeg er her med et formål, far i himmel. Jeg er blevet frelst, jeg er blevet udvalgt til. Og nu beder jeg om, at du giver mig nogen, far i himmel. Giv mig, far i himmel. Hvis du bare giver os alle sammen 10, her lige på stedet, far i himlen, som vi kan bede for, og som vi kan se gennembrud på. I Jesu navn, så beder vi for deres sjæl frelse nu. I Jesu Kristi Nazareans navn. Halleluja. Shundarala mabarela mamamala mababa. Eporoshidisede korelalala mabarela mababarela ma. Oralela moriandaralala mamamasididana ma. Shera bakidi di andorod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 
Ora raksi di serende andro shora da la bebiesa da tak Jesus. E poroshi di dere la matere.
Halleluja. Tak, Jesus. Sita lama. Ora den la masidi sedele bakidi. Ora la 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 ma de la ma parele le ma masidi sedele. Jesus, vi tager det fra hende. Vi tager det, Jesus. Vi tager det i Jesu navn. At nu skal Kristi læme have indflydelse over dette land i Jesu navn. Tak, at det stadig må være nådens tid, men nu vil vi have indflydelse fra himlen, sådan så det land, det bliver styret og regeret på rette vis også fra himlen. Tak, Jesus Kristus. Halleluja. Priser dig. Shodra masidi da la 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 pa ke la masidi. Ora de la moshidi da le la makke de la le la la masidi. Jesus. Vi har hørt meget om vækkelse. Vi har også fået undervist. Men det starter her. Det er altså ikke lige pludselig, så har vi skudt en kanon af derude, og så rammer den Albertslund. Ej, så får de alle sammen lyst til at komme i kirke. Det er her. For hvis ikke vi får den nød for mennesker, så plejer vi bare vores eget lille univers og vores nærmeste. Men det er en nød. En nød. Og det begynder også med, som Bettina med, også man har en hunger. Ligesom siger, okay Gud, nu må det være tid. Nu vil vi se, hvad der sker. Nu vil vi se, når vi lægger hænder på de syge, så bliver de raske. Vi skal se de tegn under, som der er lovet os. Og så skal det være sådan, når vi går forbi nogen, at de er besat, så lad de dæmoner hyle, så ud med dem. Det er jo det, vi har fået autoritet til. Ikke? Og det kan godt være, at det giver lidt panik i køen i Netto. Men so what? Jamen, tør vi? Amen. Tak fordi I lyttede. Ja. Tak.